Jamen, skal du kunne da mokke herovre? Er det ikke mokke 2, det der? Jo, det er færdigt. Så skal du ud også, eller? Jeg skal, der er først. Så har vi løven 77. Jeg var på vej ud af pisse. Ben, kan du ikke blive blandt op? Ja, så er det nede i niveau. Ikke mokke pisse. Nede i niveau, der. Kæmper det under hovedet, Martin. Alvring, hvad er det hos kunstige? Det er tre fine levetjæs, du arbejder. Husk med benene, der. Det er nu fredt i hovedet igen. Yes. Det er godt, der. Yes. Kom ind og få underhuden.